Joachim Andersen, jeg ved sgu ikke helt, hvor jeg skal starte henne. Kan du ikke bare starte? Hvad skal vi tage med for den her kamp? Jeg er også fuldkommen blown away. Altså, hvordan vi går ud og håndterer de her israeler, som er i klasseform. Fuldkommen smadrer dem med tre hurtige mål. Så ja, alt fungerer bare i dag, synes jeg. Forspillet, midtbanen, angrebet, flotte mål, vi laver. Dødbolde. Ja, det var bare en perfekt kamp, vil jeg sige. Vi er gode, mand. Vi er virkelig, virkelig gode. Hvor gode er vi? Jamen, alle siger jo, vi er gode, og vi synes selv, vi er gode. Og vi har lige siddet og snakket om det i omklædningsrummet, hvor vildt det er, vi går ud og smadrer Israel sådan her. Så ja, lige nu lever vi lidt på en sky, og det er jo selvfølgelig noget, vi gerne vil blive ved med. Så ja, det er jo bare fantastisk at være landsspiller lige nu. Jeg kan se forskel på dig nu, og så for når du er på hotellet, altså så sjosker du lidt mere rundt, stille og roligt, afslappet type og det der, ikke? Nu er der virkelig meget energi på dig lige nu. Jo, men det er jo klart, at når du har haft en opbakning, som vi har haft, eller begge landskamp herinde i parken, det har været, jamen det er jo vildt, hvordan folk, der er jo ikke en, der er gået hjem efter kampen, det er jo det, man drømmer om som fodboldspiller også. Vi snakker om det ikke mange år siden, der kun var 10-15.000 nede i parken, så det nu med fuldt hus, det er jernet. Nu sker der noget. Nu skal vi have Jus ind, og der sker altid noget, når vi tager Jus ind og har vundet en kamp. Og man kan mærke, at så er vi på vej den rigtige vej hen, ikke? Ja, det må man sige. Altså, vi havde to, der havde 50 kamps jubilæum, så 5-0, det passer meget godt. Det giver 50. Ja, det er for mig. Det var derfor. Altså, vi blev nødt til at gøre et eller andet for AC og Pierre, ikke? Så det må vi lære. Ja, det var en fedt gave. Ja, altså, jeg tænker også sådan, da vi scorede til 5-0, tænker altså nu kan jeg godt se, at det selvfølgelig er derfor. Men jeg tænker sådan, er I trætte af at høre den der 4-0-sang, der ligesom går inflation ind, vi skal høre den hele tiden? Eller sådan. Altså, hvad var det egentlig, det handlede om? Det handlede om, at vi startede med at køre den til 4-0, så at fans kunne få lov til at synge deres klassiske 4-4-0-sang. Ikke? Jeg synes også, det var lidt tidligere. De begyndte at lave den der, hvor de råbte, når vi lavede afleveringer. Det var lidt tidligere. Jeg kiggede lige op, det var 75. Det synes jeg er lidt tidligt. Men det betyder bare, hvordan vi kontrollerer kampen og fuldkommen kører den rundt. Vi er bare pisse gode. Ja. Vi er bare pisse gode i øjeblikket. Vi har lige sagt til Joachim, altså vi er jo mega gode. Og har spurgt Joachim, hvor gode er vi? Det kan du også lige, just, så kan vi sammenligne bagefter, så jeg svarer det samme. Jamen, altså i fodbold handler det om resultater. Og hvis man kigger på vores resultater de sidste mange, mange år, så har de været rigtig, rigtig gode. Vi kigger i den her kvalifikation, vi har en målscore på 21-0 og maxpoint. Altså, vi kan ikke gøre det bedre. Er det ikke 22-0? 22-0 måske, det ved jeg ikke. Hvem har jeg glemt? Dig selv. Måske. Okay, jeg skal lige... Jeg siger ikke noget til Kasper om, hvad julemanden vil svare på det spørgsmål. Okay? Fordi han står og siger nede i omklædningsrummet det der med, at vi er ikke til VM endnu, og vi skal lige køre den ind over stregen. Kan vi ikke godt? Er vi ikke til det VM? Vi er så tæt på, som man overhovedet kan komme. Og han har ret i, at man skal gøre det færdigt, men vi har taget et rigtig, rigtig, rigtig stort skridt i dag. Og vi kan kun bebrejde os selv, hvis vi ikke ender med at være til VM. Lad os sige det så. Ja, som du siger, vi snakker om, hvor gode vi er, så vi skal også gå ud og bevise de sidste par kampe her, hvor gode vi er, og køre den hjem, ikke? Så sidste spørgsmål. Det her, det er en sjov ting, synes jeg. Det er noget, jeg lige har fundet på. Endnu en ting, jeg lige har fundet på. Ja. Du er defensiv, Joachim, og du er offensiv, Jus. Kan du ikke lige sætte et par ord på, Jus, hvor vigtig er vores defensiv? Nu er det clean sheet nummer 6 i VM-kvalifikationen, og ja, det må være betryggende at have folk som Joachim nede bagved. Det er det. Vi har så mange gode forspillere, og det viser Joachim igen i dag. Joachim hader, når han ikke spiller. Vi har så mange gode forspillere på hans position, og han skal nok få masser af lastekampe, fordi han er en klassespiller, det så vi også igen i dag. Og det er med, at så mange landskampe har han ikke spillet endnu, men spiller som om han har spillet 50, ligesom AC og Pierre. Ja, det er bare fantastisk, at vi har nogle spillere af den kvalitet. Så får du lige lov at vende pilen den anden vej, Joachim. Du kan jo stå og nyde nede bagfra nogle af de mål, blandt andet Jus scorer i dag. Jeg synes også, Andreas Skovs mål er en okay kasse. Ikke? Altså sådan, hvordan er det at stå dernede bagved og se den offensiv, der ligesom bare udfolder sig? Jo, men jeg sagde det også lidt før. Jeg snakker også lige med nogle af de andre om det. Vi scorer på alt. Vi er så
hjernedødt effektiv. Og, og ja, som jeg siger, vi scorer på stort set alle vores chancer. Det, det er så dejligt at være nede i forsvaret og så bare se, at vores angriber de putter dem ind. For det giver en bare en ro. Fordi mål, det dræber kampe. Noget, som jeg har manglet lidt her i sidste sæson i Fulham. Så det er bare dejligt at komme her og så smadre ja, just med en Andy, der laver de hjernedødt mål. Og det er bare fantastisk. Og også bare, hvor hårdt de arbejder, for det gør det også bare nemmere for os dernede. Og så laver vi en aftale om, at om to kampe i oktober måned efter Østrig, så står vi her igen, alle tre, og så laver vi kvalifikationsinterviewet, og så skal der ske noget skægt. Se lige, vi tror. Altså, det er skide godt.